Må der gås på bordet? Hvorfor er vaniljekranse runde? Og når vi overhovedet alt det, vi skal inden jul? Spørgsmålene er mange. Man må sige, at det begyndte at ligne jul. Stort set alle steder, man går hen. Også hos Christian og far. De har nemlig fundet deres julehuer frem. Og hvis vi kigger ind igennem det lille vindue, så vil vi kunne se, at de er klar til at give dig endnu et afsnit af Jul med Christian og far den 4. december. Ho, ho, ho. Goddag og velkommen til Jul med Christian og far. I dag er det den fredag den 4. Fredag den 4. Og det er jo ovenpå en valgdag, hvor det blev nej. Det var nej. Vi sagde nej. Nej. Og det gjorde vi. Og sådan er det altså. Og tusind tak. Hvor nej. Hvor du har taget ikke ud? Det gør jeg godt lige så. Det skal være noget hen på. Har du kaffe? Må man få noget af det? Eller er det kun til dig i dag? Nej. Jeg vil lige bruge sådan. Tak, det holder. Jeg behøver ikke så meget. Det er noget, jeg vil rigtig få, at det er koldt alligevel. Hvad hedder det? Tusind tak for alle jeres rigtig dejlige beskeder. Der var en, der spurgte, det kan vi lige svare på, der var en, der spurgte, om vi optog forud. Det gør vi ikke. Nej. Bestemt nej. Det kunne vi aldrig finde på. Vi snyder ikke. Det gør vi ikke. Ikke før det bliver opdaget. Nej. I hvert fald. Det man kan se med, at vi ikke snyder, det er skål. Blomsten for eksempel. Ja, prøv at stille den der. Så det er snydeblomsten. Den kan man se vokser. Det vil man jo kunne se, hvis vi har snydt. Så har den ikke vokset. Nej, så vil den være sprunget ud måske på et tidspunkt. Så der kan man altid lige holde øje med snydeblomsten. Vi sætter blomsten frem hver dag, der står herovre. Så kan man lige se den, så man kan se, at vi ikke snyder. Det er ikke snydt. Nemlig. Men ved du hvad, der heller ikke er snyd? Nej. Det er vores nisserapporter. Og vi har jo bedt folk om at tage deres mobiltelefon og filme, hvordan julestemningen er, lige præcis der, hvor man er. Og man skal lige huske, at man skal holde kameraet, sådan det vender vandret, fordi så fylder det hele skærmen, når man sender videoklippet. Men det smart nok. Er smart. Og det er der en, der har gjort her. Nu kan du prøve at se her. Han sidder lige der. Og lad os se, hvordan der julestemningen er hjemme hos ham, vores nisser. Lad os prøve at høre. Hej Christian og far. Hej Christian og far. Ja, det her det er sådan lidt om, hvordan jeg julehygger for mig selv. Men jeg skal sørge for, at det kører for langt. Men ja, altså, jeg plejer at sidde og, hvad hedder det så? Jeg har lidt julepynt rundt omkring herinde. Altså vi kan lige hurtigt gøre, hvis jeg kan. Sådan der, og lidt julelys derovre. Og en julesnimmeren. Og det er sådan lidt, jeg gør, fordi jeg er mig selv, så jeg julehygger for mig selv. Men vi ses. Det var sådan set alt, hvordan jeg julehygger, og i hvert fald hele december. Så ja, vi ses. Christian og far, hej. Hej. Det var julehyggen. Nu skal jeg lige se, hvem det var, der var. Jeg kunne ikke lige høre, hvad han sagde. Han hed Benjamin. Benjamin. Det er hjemme ved Benjamin, der bliver julehygget der. Jo. Nyborg, kan jeg se. Han er fra. Fra Nyborg? Ja. Så det er over for Fyns land. Benjamin, han... man må konstatere, der var julelys. Og jule. Og julepynt. Og han havde julehat. Det er jul. Så der var jul. Glæder os til at se, når han får juletræ. Hvis vi ser juletræ, når det er pyntet. Juletræ, så vil vi meget gerne se det. Så skal vi ikke glemme, at... Vi skal ikke glemme hyggen. Vi hygger os. Ja, det gør vi. Vi tak. Har taget sådan en rød en, ligesom hugen. Yes, lad os da lige få sådan en lige at skrive af på. Det vil være rigtigt. Tror i morgen, der tror jeg, at vi skal have en cigar i morgen. Er det tid til cigar i morgen? Jeg har også fået en kommentar fra en anden, som sagde, at jeg måtte ikke være så ond ved dig. Fordi at jeg for et par afsnit siden var kommet til at sige nej til cigar.
og så så du ud som om, at du blev helt ked af det. Det gjorde jeg også. Og det gjorde du også, men vi, men vi fik jo lov til at ryge dagen efter. Ja. Og så er jeg ved at dreje nogle kopper, nå, vi skal drikke af. Kaffekopper. Kan vi gøre det i morgen? Kom i morgen. Er du, når du bliver færdig med den til morgen? Hvis jeg går ud nu, så gør jeg. Skål! Skål. Jeg er lige meget endnu. Mm. Ja, det var julehyggeligt. Ah, det var god. Det var julehyggeligt. I ja. Morgen er der alder en dag, og der er vi tilbage igen. Det er første weekend i december måned, vi går ind i. Så vi vil selvfølgelig bare ønske jer en rigtig god fredag. Og på gensyn i morgen. Ja. Hej hej. Det var det for i dag. Men Christian og far er tilbage i morgen. Og indtil da, kan du måske se en anden af de mange gode videoer på kanalen. Du kan også drikke en kop varm kakao eller bygge en kælk. Du kan jo selvfølgelig også hoppe ind forbi vores Facebook-side, hvor du har muligheden for at være vores nissereporter og sende os din videostatus på julehyggen. Vi ses i morgen.